20. december. Ja. Nogen der siger. Og hvorfor står du fandme med den kokkehue på? Ja, det er fordi, jeg skal konkurrere noget. Hvad vil du lave? Det kan I se lige straks. Nej, jeg spørger, Hvordan hvad har du tænkt dig at servere? Jamen, det er noget, der kan bruges som en forret, en hovedret og en dessert. Så bare generelt mad. Så det vælger Så det man er ligesom. dessert nu, eller hvad? Så vi skal bare have mad. Vi kan godt sige, det er en dessert, ja. Vi får dessert nu. Hvorfor er det dessert? Du kan ikke bare sige. Du kan starte med at kigge på den der. Nå, den der. Hvad er det? Det her, det er noget, Ove har med. Han synes, det skal bakke hans øl, eller hans Det er fordi, madlavning op. Det er simpelthen cucumber soda. for lige... Så det er en gurke, soda og vand. Den er spændende. Og den går godt med maden dog. Nu skal vi lige have varmet det hele op nu. Det er, Yes, men mens du varmer op, så tænker jeg lige, at vi tager en 20. her. Den 20. Ja. Hvor er det næste? Så vi- skal have en bajer. Er vi enige om, så venter du lige med agurkevand her, så du er færdig med maden. En gurke. Hvad siger du til en øl, mens du venter på maden? en agurkevand. Har du aldrig fået agurkevand? Jeg er lidt skræmmende over, at du er så langsom. Gurkevand. Den er jo ikke varm jo. Nej, men jeg synes, at Du har det glemt er at tænde gryden. utilfredsstillende, at du står Man kan jo den ikke tænde gryden. Nej, men det er skræmmende, at du lige vil lægge en OBC-pose ned i, og så bare tænke, det er Jeg skal mad. ikke køre bil. Den her, ikke også? Det er en Ornmost. 1,85. Eller har med revisør Cervezo Real. Hvad? Og jeg kigger lige ned på mit Ja, bord. det er en Prairie Peugeot. 7,2. Og grunden til, at jeg gør det, fordi der er jo ikke noget... Jo, der er en pantmærke. Der er pandemærke, men der er jo ikke noget tekst som regel. Og blindskrift, det er jeg ikke så god til. Så derfor synes jeg, det er lige nemt at lige læse op. Så vi er ved at være klar til at... Så det tager ud af. Vi skal have noget kyllingkød. Er det ikke til hunden, det der? Det er det til hund, det der. Det er kyllingkød. Nej, det er det er uldekød. Nej, Det er sgu da... det er truffer. Det er sgu da Nej, det er hundemad. Det er også til høns. Så, Det er også til høns. ja. Det er lige noget til uld. Må jeg lige prøve at se den dåse der? Det er lige listen til vores... Det er sgu da uldekød. Den er sød, den her. Jeg synes, det er sød. Det bliver godt. Hvor skal du hakke sådan i den? Er det ikke sådan noget normalt? Er det, Jeg rører rundt jo. jo, men jeg tænkte på, normalt er uld jo... Det er godt, det er frisk kød, men prøv lige lugt. Ja, men jeg har normalt uld, er det ikke sådan noget, der er rimelig nemt. Og så skal vi have noget græsk yoghurt i. Ja. Nå! Ja, fordi det smager sgu da ikke dårligt. Nu kender jeg retten, det græske yoghurt uldemenu. Ja, det er simpelthen godt. Skal jeg ikke lige åbne den her dosoderne, som er så? Så når jeg får åbnet den, så drikker vi. Yes. Nu bløder jeg igen. Nu skal vi så ikke gøre med at drikke den? Bløder vi? Det var meget. Det dufter godt. Hvad er det her så? Er det gris? Ja, det er krydderi. Men blod. Smager godt. Så du har krydderi med? Skal vi smage på den Du her? har drukket uden at synge? Den er ikke med i fælles. 40 år! Giv os i dag Ja, og dagligt tår. Lad os få en høj promille. Det er det, vi vil. Det er det, vi har. For i armen. Du står ikke af smusmager. Det er selvfølgelig smugsmag. Jeg er ved færdig, jeg er fandme sulten. Det var smugsmag. Ja, vi skal så lige have lidt krydderi. Ikke det der. Okay. Så viser jeg lige, hvad du sagde. Det er bare hjælp dig. Du er det, mand. Nå, men jeg synes bare, du sagde krydderi, så kommer jeg lige løbende ind på højre. Jeg har ødelagt din mad nu. Det finder vi ud af. Jeg synes, halvbøtte, er det ikke også at ødelægge lidt? Det dufter godt. Har vi nogle tallerkener? Ja, det har vi. Armen. Altså, vil du servere det? Ja, selvfølgelig. Så har vi ingen tallerkener. Og så skal vi have noget Vi har det her. at spise det med. Ja, vi har Gafler gafler også. også. Er det ikke mere drikke, eller hvad? Men prøv, tallerkener er fint, vi får ikke noget at spise med. Hvor har vi gafler henne? Vi har ikke nogen gafler. Det går Kan- bare noget. Vi kan bare bestille nogle gafler. Kan vi få nogle gafler? Gafler. Vi skal have nogle Gafler. skeer. 3 Skal vi skeer. have- 3 skeer. Production, we need some forks.
Fuck you. 3 Maserati, please. Og hvis I kun har 2 gafler, så er det fint med mig, så får de andre bare lov, fordi det behøver jeg ikke at have. Jamen, det skal bare have en Maserati. Det ser sgu da godt ud. Hvor sagde den det? Jeg er ikke så god til flyttetoffer, men jeg prøver. Det skal de have med skilt. De er som... Sandt. Vi skal lige have et billede af Nå, den. med skilt. Hvem har skiltene? Men det er ikke noget skilt, mand. Jeg er ved at træde afstand til det der. Hvad? Ej, det er jo ikke engang mad. Hvor er skiltet? Ja, det er ikke dårligt, det er tanken. Hvis du overvinder din egen tanke, så er det faktisk meget lækkert. Hvilken tanke? Jeg synes faktisk, det er Det ikke er en lækker tanke. Så jeg sætter den her. Hvis man kan overvinde tanken om hundemad, så er det faktisk fint. Kan man det ikke, så er det fandme ulækkert. Det ser bedre ud, end det smager. Så er ikke sige, det ikke lugter bedre, end det smager. Og jeg siger det er lækkert, hvis du kan tage tanken om, at der er en stor brækker til siden af. Ja. Er du lækker for os andre? Skal vi smage den sodavand? Min tanke er det okay, hvis du har menstruation. Okay. Hvordan synes du, det går derovre? Ikke så godt, synes jeg. Det smager helt. Ja, men nu smager vi den her. Det er en kombejunge. Det skal smage af agurk. Det gør det også. Det er agurk. Hvad? Smager af agurk. Nej, det skal ikke være. Jeg siger, jeg er tvetydigt. Tvetydigt. Jamen, jeg fik Jeg har ikke skilt. Du må gerne være misket. Kokken er nødt til at være ærlig. Han siger også lækkert, hvis det er okay med jer. Okay. Den vandt jeg, den her, eller hvad? Hvad kan man krydse på det? Ja, hvis man vinder den, så får man kryds. Jeg vidste ikke, at jeg skal ulægge. Skal det være ulægge? Jeg giver her en kryds på det. Ronny han knækker, så jeg giver kryds. Nu har fået kryds. Jeg ved ikke, om du er korrekt. Skal vi tage et seriøst spørgsmål? Ja. Ronny, vi har et seriøst spørgsmål, og tager det sammen. Ja. Min lille bu her. Det tyder godt nok for Kverti. Ja, hvad siger tyre godt nok for Kvarti? Kan se i brænder for det, I laver, og derfor undrer mig, at jeg ikke kan se en ildslukker i studiet. Nej, for helvede, det har været et problem med før. Nej. Når I ikke problem med ild. Nej, det har vi aldrig haft. Nej. Vi tager først problemstillinger, når vi får ild. Du tager ikke. Så er der sådan en al-Qaida-type derovre. Gurli Frederiksen. Gurli Frederiksen, nej. Det tror jeg ikke. Jamen, Hun tyder godt nok. tyrer godt nok. Prøv at vi har ikke brug for ildsukker. Så længe vi har styr på problemerne, så har vi ikke problemer. Ja. Fandme klamt det der. Og med disse ord siger vi, tak for det, ses i morgen. Ronny har taget sin nødvand, så han får ikke flere. Der er kun et fandt øl tilbage.